For at finde overfladearealet af boksen skal vi starte med at måle de to forskellige figurer her. Vi starter med at måle trekanten. På den her side er den 10,5 cm, og højden er 9 cm. Det skal ganges med en halv, og det giver 47,25. Så bagefter skal vi måle arealet af kvadratet, og siderne er 10,5, og det skal ganges med 10,5, og det er 110,25. Samlet overfladeareal skal arealet af det her kvadrat ganges med 3, fordi der er 3 kvadrater på boksen, og arealet af trekanten skal ganges med 2. Det giver i alt 1512 kvadratcentimeter, og det er det samlede overfladeareal. For at finde rumfanget af boksen skal vi tage trekantens areal og gange den med højden af boksen. Trekantens areal er 47,25, og højden af boksen er 10,5. Hvis man ganger det, så bliver det 496,13 kubikcentimeter, og det er rumfanget af boksen.